Hej med jer. Jamen hej da. Hej. Hele flokken. Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej ud fisk. Så håber vi på lidt bedre held end sidste år. Ja. Kan du fortælle, hvordan gik det sidste år? Vi fangede kun en fisk, og vi var der i 4 timer. Det var mig. Så vi håber på det bedste. God fangst. Jeg var ude på fisketur, mødte jeg en lille fisker, den var så sød. Dengang jeg var ude på fisketur, mødte jeg en lille fisker, den var så sød. Åh, lille fisk, kom og vid på krogen der. Åh, lille fisk, kom og vid. Lystfisker Olsen og Lystfisker Havskov. Hvad er status? Status, det er 0 fisk. Det ved jeg i hvert fald. Det er ikke en skid. Men har det slet ikke bidt? Jo, der har været en hel del bid, men vi har bare ikke fået noget på. Jamen, hvad fanden venter I så på? Hvad har du fanget? Da jeg skulle hilse på den søde lille fisk i vandet, der blev jeg mit vækkeur, det var vejen af det andet. Ja, da jeg skulle... Hvordan gik det? Dårligt. Hvad vil det sige? Ingen fisk. Men hvorfor fanden har I ikke fanget nogen af dem? Fordi de irriterer mig. Åh, lille fisk, kom og bid på krogen der. Åh, lille fisk, kom og bid på krogen der. God aften, mine damer og herrer. Og velkommen til Vanum-mesterskaberne i sang. The strokes I'm facing, the chance I'm taking. Sometimes my company. Girl, you'll take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All the strength to be us. Stop me, stop me, stop me. Hey, waka, waka, hey, hey. Stop me, stop me, stop me. It's time for up and down. I'm going to make myself believe. Let it burn slowly. Time to say I'm rather stay away from mindless me. Annie, I told her Annie, I told her high, Annie, I told her Annie, I got to get by. Jeg vil ikke være jeg siger ikke mere. Findes på I hele i stedet igen til. Du kan få kvinder, pære, og jorden for sjov. Der er ingen skøn, som du kan i år. Hvor skal vi sove i nat? Jeg er ikke fortrolig, du vil. Hvor skal vi sove i nat? Jeg ved, hvor vi kan tage det pisse. Du vil lege til vand, så må du følge træne. Men jeg bruger ikke, det kan du svare for. Jeg står her med vinderen af Vanum Song Contest, Cecilie Møller. Du gjorde det skide godt, Cecilie. Er du glad? Ja. Du gjorde det skide godt. Tak. Står her med andenpladsen af Vanum Song Contest. Jo tak. Tillykke med andenpladsen. Ja tak. Mads, Men vi er lidt skuffet. er I skuffet? Utrolig meget. Hvad var det, der gjorde, at det ikke blev jer? Man kunne købe sange, Cecilie. Jeg er spændt på dem. Det var min stemme, den var lidt i overgang i dag. Jeg kunne simpelthen ikke... Det var sprøjter ned, og så... Så har der været død. Og så får jeg hovedet til dig. Er I klar? Du skal jo hjælpe os med. Hvad? Back it in, back in the ring, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, get out of back up.
men de vandt det. De kunne se, Nikolaj han spyttede derovre fra, så spyttede han, så spyttede vi derovre, og så kørte han helt op. Så vælger I. Sådan her, så vi kan godt se, det er lige på pladsen der. Jeg vil tage hjem. Jeg gider altså ikke holde, så skal man ikke komme op nu. And we'll never be world apart. Maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, lost in the dark. You can see shiny cars, and that's when you need me there. Hej chefen. Hej. Har I hygget jer? Ja. Så I synes, det har været sjovt, selvom I har været de største? Ja, det har været helt vildt. Det er jeg glad for at høre. Vi vil gerne have jer med næste år igen, siger Vi vil også mega gerne med næste år. Det har vi allerede planlagt. Ja. Vi skal så meget med næste år. Ja, det skal Det skal jeg også. Skal du? Ja. Skal du også med? Det var et hyggeligt kamera. Der har vi sgu, der har vi ham. Løstiske Sørensen. Jeg hørte noget om, du trådte din hundlort i går. Og så derfor ser din fod ud, som den gør i dag. Ej. Hvad var det, du havde i gang i går? Jeg har hørt rygter. Jeg ved ikke, om det taler sandt. Jeg trådte på et svøm. Hvorfor fanden gjorde du det? Fordi jeg ikke kunne se det. Nå. Om det er sådan en okay forklaring, fordi ellers så synes jeg, det var noget værst noget at gøre. Men foden den går i hvert fald af. Ja. Så har det været en god tur? Ja. Næste år får man da at se igen. Ja. Så kommer på, om vi bliver blinde, så tror jeg ikke, vi gør det. Hvis vi dør i hjertet. Og det var Thomas Hjort, han døde som sindssyg fra morgenen af. Ja. Jeg er forvandet lort. Under my umbrella, Ella, Ella, under my umbrella, Ella, Ella, under my umbrella, Ella, Ella, You can run into my arms. It's okay, don't be alarmed. Come into me. There's no distance in between our love. So gonna let the rain pour. I'll be all you need and more. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. That I'd always be your friend. Took an oath, I must take it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, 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 It's raining, raining. Oh baby, it's raining, raining. Come into me, come into me. It's raining, raining. Oh baby, it's raining, raining. Come into me, come into me. Ja. Og det her er altså brækbanden. Vores motto er fuck Kasper. Fordi han får os med op i lortet forlystelser, som gør os dårlige. Og lige nu er jeg det eneste medlem af brækbanden sammen med Andreas. Og ja. Og igen, vores motto er fuck Kasper.
Han til natteløb smed en pind, så vi blev bange. Og nu, fordi... Ja, fuck Kasper. Nu kan I lige se, hvilken en han fik dem med op i. Dem der. Store til maskinen.